denne guide vil jeg gennemgå, hvordan du opsætter dit nye Wi-Fi-modem. Du starter med at skrue modemkablet ind i stikket med gevind. Sæt den ene ende af det medfølgende netværkskabel i den blå indgang i dit modem. Hvis der benyttes en fiberboks i stedet for et vækststik, skal kablet på dit modem tilsluttes i port 2. Har du dobbelt multistik, skal du tilslutte et gråt kabel fra dit modems DSL-port til vækststikket. Når lamperne lyser fast, er din internet-extender installeret, og nu kan du tilslutte dig Wi-Fi-signalet. Placer gerne din router 120 til 140 cm over gulvet. Hej far. Jo, Philip, ved du hvad, jeg kan simpelthen ikke komme på det der wifi der. Er det fibernettet, der driller? Men kommer du ikke lige op? Fibernettet? Ja, fibernettet. Det er sgu vigtigt, du kommer på, far, ikke? Ja, nej. Ved du hvad, måske er det virkelig ligegyldigt, ikke? Nej, det er da ikke ligegyldigt, far. Prøv at høre. Det går kun en vej lige nu, ikke? Du skal også være med på den rejse. Ja, ja. Jeg bliver sgu lidt bekymret for dig. Du så også helt bleg ud, sidst jeg så dig. Nej. Ja, det ser altså ikke for heldigt ud. Hej, Carsten. Sig mig, kommer du overhovedet udenfor, far? Så er det, vi ser dig mere. Ja. Men nej. Prøv at høre. Det er super vigtigt, du kommer med på fibernettet, ikke? Ellers så kan du ikke deltage online med på torsdag. Jeg ved sgu ikke lige, om det er noget for mig. Men ved du hvad, kommer du ikke forbi og siger hej til din gamle far? Og så giver jeg en hoffer og en ostemad. Det kan jeg sgu ikke, far. Det er jeg ked af. Jeg kører et super stramt program her. Sorry. Men du er jo lige der. Ja, jeg ved godt, men jeg er nødt til lige at nå et par runder mere, inden Lea kommer tilbage, ikke? Men prøv at genstarte ruteren. Vi tales, far. Okay. Det der virker ikke længere. Du skal bruge appen til at betale. Appen. Solappen. Solappen. Ja, på din telefon. Men jeg har slet ikke noget af alt det der. Okay, så prøv lige at... Så kan du bare gå ind i tårnen. Jeg har tæt for dig. Hallo? Ja, Undskyld, jeg forstyrrer. Jeg vil høre, om du kunne hjælpe mig et øjeblik. hvad så? Hvad er problemet? Det er fordi, mit solarium virker ikke. Bare kom ind. Hvad for noget? Bare kom ind, så skal jeg nok hjælpe dig. Ved du hvad, det er lige meget. Jeg finder selv ud af det. Du kunne også blive her. Blive her. Ja, så kunne vi snakke lidt. Altså her. Altså, hvis du ikke har andet at lave. Nej, ved du hvad, det tror jeg ikke. Jeg gør altså ikke noget. Må jeg spørge dig, hvad du laver her? Jamen, jeg er blevet bleg. Som man jo bliver. Hvad? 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 Hvad?
Som man jo bliver. Hvad med dig? Jeg er poledancer. Okay. Ja. Som er en slags Danser. På en natklub. Ja. Hvorfor bliver man poledanser? Jeg tror i starten, så synes jeg, det var sjovt. En spændende, helt ny verden. Men så med tiden, så bliver det mindre sjovt. Og nu er det bare ensomt. Men du må da have en kæreste. Men der er jeg også. Han er bare lige ude at hente min datter, men jeg tror, han kommer snart. Du er sikker på, at det er helt fint, at du ligger her og er nøgen og sluder med en gammel mand? Nej, men altså, det behøver han jo ikke at vide, kan man sige. Tue er okay. Han er god nok. Han er måske ikke, hvad kan man sige, den skarpeste kniv i skuffen. Men han er sød ved min datter, og det er jo det vigtigste. Hvad med dig? Hvad laver du? Jeg bor bare ude i Kirkemosen. Men det der er et dejligt sted. Grønt derude. Hvad kan man sige? Der sker jo ikke så meget. Ikke i nummer 5, i hvert fald. Men har du ikke kone og børn og sådan noget? Jo, jeg havde en kone. Ja, det havde jeg. Hvad skete der så? Ikke rigtig noget. Vi kørte fast. Så gik vi i sådan noget terapi. Og så begyndte hun at vinterbade. Og så mødte hun en fyr, som hedder Torben. Med en Tesla. Det er jeg ked af at høre. Terapi har heller aldrig hjulpet mig. Men jeg skriver digte. Digte? Et hver nat, når jeg kommer hjem fra arbejde. Jeg ved det ikke, jeg har det som om det hjælper. Hvad handler det om? Mest om mig. Er der nogen, du læser? Så. Ingen. Hvad med Tue? Nej, han kan ikke læse. Så han ved slet ikke, at du skriver. Nej. Jeg vil da gerne læse den. Hvis. Mener du det? Ja. Skal du passe på, at du ikke kommer til at love noget, du ikke kan holde, ikke? Jo, ja. Ved jeg nej. Nej. Asbjørn. Jeg har bare brug for en at snakke med. Det er jeg også. Det er nemmere med tiden. Der er ikke noget, der bliver nemmere med tiden. Er du ved at være der? Står herude med tøsen. Kommer. Giv mig lige 2 sekunder. Hvad sker der? Du bliver nødt til at lægge dig lidt svar. Så giv mig Jamen, det var da dig, der. Ja, det ved jeg godt, men det er Ture. Hun kommer alt for tidligt. Ja, okay. Bare kom ind. Men man skal ikke komme til at komme afsted. Jo, vi har vist lidt travlt. Skal vi have 10 minutter? Nej, jeg skal på arbejde. Kan vi ikke godt have tid til det? Lad os komme afsted. Hvad er der nu? Ja, hvad er det med dig? Altså, hvorfor kan du ikke bare for en gang skyld gøre, hvad det er, jeg beder om? Du ligger. Jeg har en samtale, vi kommunikerer. Hvad er det, jeg ligger og laver? Flyt dig nu. Nej, lad være! Så lyt dog til, hvad hun siger.
Pas på dem. Ellers forsvinder de. Giv mig det slips der. Giv mig det slips der nu. Okay? Okay. Tak skal du have. Velkommen i metroen. Ønsk dig behagelig opholdstilstand. Velkommen til, far. Så er vi her vist også alle sammen. Så er jeg. Far, du skal lige huske at slå dit kamera til, ikke? Vi skal jo kunne se hinanden i øjnene. Det er godt. Hold da kæft, hvordan fanden er det, du ser ud? Hvad har du lavet, far? Lavet? Jeg har ikke lavet noget. Er du okay? Ja, jeg er da helt okay. Hvorfor spørger du om det? Jamen, jeg sidder her og bliver helt bange af at kigge på dig. Det tror jeg faktisk, der er flere, der gør. Det er der ingen grund til. Som formand, der bliver jeg altså nødt til at gå ind og slå dit kamera fra. Som formand? Altså, du er jo min... Godt. Dagsorden for i dag. Punkt 1. Vi skal have godkendt referatet. Er alle med på den? Bare nik. Så ved jeg. Alle er enige. Du kan selvfølgelig ikke, far, men alle jer andre nikker. Ja, det er godt. Det noterer vi så. Godkendt. Og vi skal da have fundet en referent. Hvad laver jeg? Trine? Ladestandere. Hvor mange skal de have? Hvad skal det koste? John, du har kigget på nogle priser, ved jeg. Er det ikke rigtigt? Du har været ude med Riven. Ja, nogle opdateringer på det, men hvordan...